Jeg er en kæmpe nørd, eller min fanfiction. Jeg ved intet, lidt ligesom ham der Jon Snow, og Myred Night's Watch er tight som en cornrow. Jeg trækker altid det kort strå, og jeg har aldrig ovenpå. Min familiebander er sort og grå. Jeg vil følge Jon Snow til døden, og følge strenge ordre. Og jeg er nørdet fanboy, så jeg går til kødet som en White Walker. Det er folk som mig, der giver folk som mig et dårligt ry, som når jeg går i byen, og jeg er ordentligt syg. Og jeg er skyggen, der blander sig som forbandelser. Og jeg er sikker på, at Støjberg egentlig er en Lannister. Og for jer, der ikke ser Game of Thrones og forstår det fjerneste, så var det, jeg lige sagde, en kæmpe fornærmelse. Westeros er ikke det eneste, jeg nørder. Og det er ikke det eneste, der kendetegner min nørdighed. For jeg bekæmper ikke kun White Walkers, men også den mørke side. Min fanfiction hedder White Walkers vs. Luke Skywalker. Og jeg selv er med, og jeg bærer en ring på vej til Mordor. Jeg beklager, hvis ikke du forstår, hvad der foregår, så lad mig forklare. Jeg er nørd, så når jeg vil Netflix og chill, så er jeg alene. Og det, jeg rent faktisk gør, det er Netflix og chill alene. Synes du, jeg taler sort som som en Murloc? Så synes jeg, at du skal finde din indre nørd ved at se noget Sherlock. Eller Matt Murdock, der er bedre kendt som Daredevil. Synes du stadig alt det, jeg siger, er noget værre ævl? Så er det nok, fordi jeg lige er gået hen og blevet teknisk nok. Vi kan godt nørde andre ting som John Hughes og Breakfast Club. Og vi kan nørde Harry Potter, hvis vi nåede til samme side. Vi kan nørde noget Marty McFly og Tilbage til fremtiden. Jeg vil være instruktør, men jeg ved ikke, hvordan man filmer. Så jeg nørder bare videre og kæmper som bjørnehunden Silver. Eller Breaking Bad. Ja, namedroppingen fortsætter. Jeg er nede med både Kevin Smith og Arnold Schwarzenegger. Jeg er nede med Marvel og DC, og det kan ikke ændres. Jeg elsker Tom Hiddleston og Robert Downey i Avengers. Og hvis du ikke er nørd, så stikker jeg dig en uppercut. Fordi du kommer ikke i vejen for min bromance med Benedict Bumbersnot. Har du svært ved at tage mig bare lidt alvorligt, så det er nok fordi du ikke ser Rick and Morty. Og jeg ved ikke noget om parallel relativitet som Einstein. Jeg ved bare fra Community, at vi lever i The Darkest Timeline. Og jeg er en kæmpe nørd, og jeg vil altid mene det. Og det bedste ved det er, at jeg ved, at jeg ikke er den eneste. Et eller andet sted derude findes virkelighedens Khaleesis. Og jeg er ligeglad med, hvis Marvel og Star Wars er Disney's. For du kan sige, hvad du vil om nørder, men jeg kan garantere dig, ingen af os joiner Isis. Ja, jeg sagde det. Du hørte rigtigt. Hvis ikke du nørder et eller andet, så spørger jeg dig, hvor længe har du været en del af Taliban?